Hej, jeg har et lille korttrik, jeg gerne vil vise jer. Det er, hvor jeg har 4 røde kort, 4 billedkort og 4 sorte kort, som jeg skal sortere. Hvor jeg blander dem først, så tager jeg den her ned over øjnene, og så skal jeg så sortere dem. Sådan. Så tager jeg den her ned over hovedet, og så skal jeg så til at sortere dem nu. Billedkort. Sort. Rød. Sort. Billedkort. Rød. Billedkort. Sort. Billedkort. Rød. Sort. Rød. Det var det.